Hey, jeg har en giveaway-tid igen. Og ja, det er lidt tid siden, jeg har lavet min giveaway sidst. Det er omkring snart en måned nu, siden jeg startede et nyt i hvert fald. Men det er fordi, vi har været over i Holland i påskeferien. Det var også derfor, der ikke kom ret mange videoer på det tidspunkt. Og ja, der var vist over sådan en mærkelig butik. Lidt ligesom de der Tiger og alle de andre der, hvor der er alt det der mærkelige shit. Men her var der godt nok meget mærkelige ting. Og jeg fandt nogle ting derinde fra, som jeg synes, der var lidt sjove. Som tænkte, hvorfor ikke bare købe det, og så give det væk i giveaways. Mest fordi, at jeg gerne, når jeg laver giveaway, vil jeg gerne prøve at finde noget, sådan, næsten alle kan bruge noget, som der ikke bare er noget, en kan bruge. Det er også derfor, jeg simpelthen ikke vil give et iPhone-cover væk, fordi ikke alle har en iPhone, men det er ikke alle, der kan bruge det til noget. Så jeg prøver at finde noget, der alle kan bruge til noget, som ikke er super dyrt, og som bare er sådan lidt sjovt og sådan lidt. Ja, okay, du vandt, ikke sådan. Men ja, her har jeg virkelig et eksempel på, du vandt, værsgo, tillykke. Er I klar til at se, hvad man kan vinde i det her giveaway? Magic fucking color. Og det er sjovt, at det ikke engang color, men det er en malebog. Sådan tænker jeg nok, holy shit, Robin, velkommen til børnehaveklassen. Ja, det er det også. Men prøv at se. Okay, det er en kylling. Men, den kylling var der slet ikke i starten. Får du for motiverne frem, skal du skrabe dem frem. Ja, det er avanceret. Der er også noget... noget high advanced technical shit her. Så du kan se, her, der er der ikke noget. Man kan så godt se lidt, at det er et billede af en prinsesse i solen. Men hvis du skraver, så kommer billedet frem. Så ja, så ja, vinderen får den her Magic Color Book. Og ja, der er en del sider af sådan mærkelige motiver, så kan I gå rigtig i gang med at farvelægge alle jeres ting, og ja, I får jeg den første lavet allerede i forvejen af mig. Godt nok ikke farvelagt, fordi det er for dårligt. Men det kan I få farvelagt ved, hvis I spørger om det. I kan bare ikke garantere en særlig god farvelægning. Men det er en lidt sjov ting, så. Ja, for at deltage i giveawayen er det samme regel som før. Det, I skal bare kommentere videoen med en mand, man lige har lyst til at kommentere. I må godt skrive hukkel hukkel hulp. Eller skrive, jeg deltager, whatever, den er en klassiker. Og så eventuelt like videoen, og del den videre. Og ja, I kan subscribe, hvis I vil, men jeg vil mere sige, subscribe mig, hvis I kan lide mit indhold. Subscribe mig ikke for den her konkurrence, men hvis der er, så kig min andre video igennem. Jeg har en del nørdede ting, så det er mere... Der er måske noget, du godt kan lide blandt videoerne, så ja. Jeg håber, I... ikke synes, det er for lavet lidt, men jeg synes, det er lidt sjovt at give væk, så det er. Det her, det bliver ikke et særligt langt giveaway, fordi mere på grund af præmien, så vi slutter allerede den her den 30. april, det vil sige her på mandag næste uge, der slutter det her giveaway. Så ja, held og lykke til alle, og see ya!